der kommer rejsende langvejs fra. How far away are people coming from? I think the record this time is to Detroit, like 5 or 6 hours drive. Pretty much everyone else is local, other than Max coming from Wisconsin. No, Sky is gonna come. He's from the other side of Lake Michigan. Jakob er en slags celebrity, fordi han er ophavsmand til en filosofi om ekstrem tidlig pensionering, som han har beskrevet i en blog og en bog med 100.000 vis af læsere. Filosofien kalder han Early Retirement Extreme. En filosofi, der også giver Jakob flere og flere fans i Danmark. Indimellem så slår han og Erica dørene op, så hans fans kan møde ham. Yeah, I actually don't know many people's real names. I know them by their forum names, so it'll be quite confusing. Det jeg er kendt for, det er, at jeg har været i stand til at spare over 80% af min indkomst op, min forholdsvis normale indkomst, hvilket så igen rent matematisk havde den konsekvens, at jeg blev finansielt uafhængig, da jeg var 30 år gammel og har siden da ikke behøvet at